Velkommen til vores præsentation. Vi har i vores fysikteam valgt at lave et projekt, som hedder Frit Fald. Mit navn er Abdallah. Og mit navn er Tad. Formålet med forsøget er, at det skal undersøge, om tyngdeaccelerationen bliver konstant eller ændrer sig, når man kaster en genstand opad, og den kommer tilbage med. Til vores forsøg så skal vi bruge en bold, et stykke gaffatape, en mobiltelefon til at optage selve forsøget, en computer, som har installeret Logger Pro og QuickTime for at analysere vores graf, samtidig med at den også bruger videoen som bevismateriale. Det, som vi forventede ud fra vores forsøg, var, at tyngdeaccelerationen bliver konstant, imens vi kaster for eksempel en bold opad, og imens den kommer ned. Det vi startede med at gøre, det var at markere en meter op ad væggen med noget gaffatape. Og så stillede Saad, som du kan se på billedet, op. Han har så sat sig nu, og i det han så kaster bolden op, og så ryger den jo ned igen. Han har så, og vi har så taget video med den og sat den ind på computeren, som hedder Logger Pro og QuickTime, for at analysere videoen. Og vi åbnede videoen i Logger Pro ved at trykke på indsæt, og derefter trykke vi. Her kan I se grafen for strækning med funktionen tid. Og hvis vi skulle forklare grafen, så det er altså grafen for strækning med funktionen tid. Så da vi kaster bolden opad, så stiger strækning, men på et bestemt punkt, altså som højeste punkt, så stopper bolden, og så bagefter begynder den at komme ned. Så her så falder grafen, fordi strækningen blev lavere og lavere. Her er der 3 parametre, men vi skal kun se på den første parameter, fordi den har mere betydning for vores forsøg. Her kan I se, at der står minus 5,776, og hvis vi kigger på en graf for strækning med funktion af tid, så vi kan finde en formel ud fra grafen, og det er strækning er lige med halv at i n, hvor halv og a er konstanten. Under vores forsøg, så kan systemet ikke skrive halv, og i stedet for så bliver minus 5,776 automatisk halveret. Derfor bliver vi nødt til at gange den med 2 for at få den rigtige acceleration. I vores dataanalyse, så ved vi, eller så systemet ikke kommer til at kende konstanten en halv. Det andet punkt er, at man bliver nødt til at kende minus 5,776 med 2 for at opnå den rigtige acceleration. Tyngdeacceleration, den er lige med 9,8 meter per sekund i anden, og da halvdelen af det er 4,91, så kan forskellen mellem vores forsøgsacceleration og den rigtige acceleration være kludret sammen. De sidste 2 punkter, det er målusikkerhed. Så den første målusikkerhed, det er fejl under markering af centret, eller centrum af bolden, mens den bliver kastet op, og derefter kommer ned. Så det der menes med det, det er, at boldens centrum kan være markeret ved en fejl. Så det er noget, der kan udregnes via vores mobiltelefonskamera. Den sidste målusikkerhed, det er luftmodstand. Luftmodstanden har så også en påvirkning på boldens rotation, og ja. Så hvis vi har en graf for strækning med funktion af tid, så hvis vi tager tangenten på et bestemt punkt, så er hældning af tangenten lige med hastigheden på det bestemte punkt. Og så beviser vores teori, så vi kan se her, ved tangenten, så er den ved punktet
1,228 meter per sekunder. Og når vi så kigger her på i vores tabel, så kan vi se, at næsten 1,6 sekunder, så rammer den punktet 0,87 meter. Her har vi en graf for hastighed med funktionen tid for vores forsøg. Man kan sige her, at det er en lineær funktion, og det er også en aftagende. Her kan I sige, at hastigheden falder, og det er på grund af, at da vi kaster bolden opad, så begynder også bagefter, når den kan komme ned, så begynder hastigheden at falde. Her har vi en værdi på minus 10,75 meter per sekund i anden, og det er den acceleration, som vi havde i vores forsøg. Og det viser sig, at tyngdeaccelerationen forbliver konstant i hele forsøget. Så målusikkerheden her ved grafen, det er, at den falder i starten og stiger i slutningen. Nå, det skyldes, at da Saad han så kastede bolden, så kunne han have givet den en lidt hårdere kast. Og stigningen kan være på grund af, at da vi greb bolden, så hoppede bolden lidt. Så vi har analyseret vores grafer for vores forsøg, og det viser sig, at vores analyse er tilpasset med teorien ved frit fald. Og vi har også set, at grafen for hastigheden med funktionen af tid er lineær. Og i vores forsøg så er det en aftagende lineær graf, fordi vi har en faldende hastighed. Derfor så kan vi konkludere, at vores acceleration den altid vil forblive konstant, når man kaster bolden op, og den så kommer ned igen. Vores tyngdeacceleration den er minus 10 meter per sekund i anden. Den rigtige acceleration den er 9,89 meter per sekund i anden. Hastigheden er lige med hældningen til tangenten i vores graf i punktet TS, altså grafen for strækning med funktionen af tid. Tak fordi du ville